Oh my god. Right, then. Fuck, man! Fuck, så I det! Jeg fandt en plejer ud af branden. Jeg skød i. Ja, jeg tog ens våben, og så har jeg bare rendt rundt med den, og så var der bare... Så har jeg ikke lavet den! Så var der sådan 3 skud i, eller sådan noget. Det er fucking nederen. Fuck, man. Jeg har aldrig